Velkommen til Rundt om beat, poesi og musik. DAMRadioen har været på besøg i digteren Claus Høxbroes nye skriveværksted på Amager i et fortrinsvis brunt indrettet herreværelse med bløde stole og masser af udstoppede dyr til inspiration, deriblandt også en puma. Det blev til en samtale med de to herrer om Claus Høxbroe og Oscar Gilberts seneste værk, Nøgne som nyfødte. Hvordan blev dette improviserede værk på 18 numre til? Hvad er en god dag for en beatpoet? Og hvad er beatpoetens bud på et drømmesamfund? Det er nogle af spørgsmålene, du får svar på her i programmet den næste times tid, hvor du også får smagsprøver på det nyligt udsendte Nøgne som nyfødte. Velkommen til. Han tog livet af sig. Hang det i gaderne. Høj på nierne og baggården. Der er altid plads. Til en Nyhavn. Altid plads. Til en til med livet skrigende i øjnene. Altid plads. Til en til med lungerne fyldt med storhed. Jeg skriver mit navn i sneen. Med morgenfrisk blodnæse. I en baggård bag strassen og griner røven ud af bukserne. Hovedet ud af vinduet. I en taxa af topfart. Mod tosseanstalten. Aldrig har solen stået så flot op, lige der i forruden. Aldrig har bagsædet været så mageligt, og verden så uvirkelig, virkelig. Aldrig har himlen været så overskyet af lykke. Børnene græd så meget af den pureste glæde. Mor og far så smilende af afmagt. I frustration over livet, over døden, over konsekvensen, over muligheden. Ud over hinanden, ud over maden, der står og bliver kold i ildfaste fade. Med resten af gråbrand fast på siden, som et arv i forholdet. Der stoppede den dag, hvor det begyndte. Med det første kys, første følelse, første løgn, første træk i dem begge. Forskellige retninger, steder, på kroppen, i sindet, landet, lykkelig afstumpet. Manglede en del af sig selv, som en nysleben diamant. Claus Høxbroe og Oscar Gilbert, velkommen til Roskilde DAMRadio, og tak fordi I har taget tid til at tale med os. Tak fordi vi måtte komme på besøg. Ja, tak. I æteren. I æteren, ja. Og tillykke med jeres udgivelse, Nøgne som nyfødte. Tusind tak. Som vi jo har haft release på her for nylig den 6. april. Ja. Og det fik vi til at tænke på inden for sådan musik-pladebranchen, som jo altså er i krise de her år med CD-salget. Der holder man jo stadigvæk sådan nogle store release-fester der. Hvordan blev jeres udgivelse fejret den 6. april på Hofteatret? Jamen altså, vi var jo så privilegerede, kan man sige, at der mere eller mindre var udsolgt på forhånd, så vi endte med at være lige omkring små 200 mennesker i Hofteatret og fik sendt pladen, CD'en, fantastisk afsted. Så det var jo en af de der aftener, der ikke kunne være meget bedre. Det der helt forrygende gamle stemning fra 1700-1800-tallet, og så Oscar på et gammelt Steinway-fly og mig, der læste op. Så det var, det var de helt perfekte rammer altså, til at sende sådan en CD afsted, vil vi sige. Ja. Improviseret i den aften, eller var det stykker fra albumet, I præsenterede? Alt, hvad vi gjorde den aften, det var improvisation. Så vi gik ind på scenen sammen, uden at nogen af os vidste, hvad der skulle ske, når vi trådte op på scenen. Okay. Er det jeres normale form, når I er ude sammen, at alt er improviseret, eller hvordan?
Ja, det er den frie impro, som Oscar Gilbert og jeg dyrker, og det vil sige, at jeg har selvfølgelig mine digtsamlinger med, dem som jeg har skrevet på forhånd, men al musikken, som Oscar spiller, bliver opfundet i nuet, og det, som jeg lægger ovenpå, altså digtningen, afgør jeg i sekundet, hvad er det, jeg vil male med. Og en gang imellem, så slæber jeg mine digtsamlinger og lægger dem til side, og så laver jeg, kan man sige, det verbale værk, altså fri improvisation med ordene, og det vil sige, både musikken og ordene bliver skabt i det nu, som så udgør koncerten, eller for den sags skyld også Nøgne som nyfødt pladen, hvor der også er den her helt frie impro på. Og det er der eksempler på album også, hvor det er helt fri også med ordene på albummet. Ja, det sidste nummer, der hedder Flimmerne på VHS'en, det er lavet på den måde. Okay. Noget jeg tænkte på, det er, hvordan er jeres arbejdsform? Fordi nu kan man sige, at du har dine digte, som du har skrevet i de mange tilfælde på forhånd, Claus Høgsbro. Men Oscar Gilbert, du indleder jo mange af stykkerne her. Ja, vores arbejdsform er meget, hvor det er mig, der starter. Jeg lægger en stemning eller en følelse, som inspirerer Claus. Jeg prøver at lave noget, der er inspirerende, eller som er billedskabende, og hvor Claus så med udgangspunkt i det, enten finder frem til et digt, der passer til, går med stemningen, går mod stemningen, eller også slipper han digtsamlingen og bruger sine associationer. Men på albumet, man kan jo ikke høre en febrilsk raslen af blade, hvor du leder i digtsamlingen. Nej, altså man kan sige, processen er jo også, at man er så fokuseret på hinanden, at jeg tager det, hvad kan man sige, stille og roligt, men jeg bladrer også i studiet, når vi laver pladen der. Altså, der hvor jeg ikke læser op, der er det, fordi jeg synes, at der ikke skal siges noget. Der skal klaveret træde frem. Og så bladrer jeg mine bøger, følger efter, zoomer ind, mærker, hvad er det, der skal males med her. Og det udtryk, som Gilbert og jeg har lavet, er jo et udtryk, vi har arbejdet på i mange år ved at spille sammen. Det vil sige, at vi har en eller anden form for farve og følelse, vi gerne vil formidle. Og ud over det, så fokuserer vi, og så finder jeg digtene, og Oscar improviserer ny musik til. Hvad gør I så, hvis I selv eller jeres publikum synes, at det stykke fra albummet, et bestemt stykke, er meget vellykket? Der er jo nogle af dem, som lyder som færdige numre nærmest, selvom I har improviseret det frem. Bliver det nogensinde genskabt på scenerne, eller er det den ene gang? Altså det er jo faktisk kun den ene gang. Nu kan man sige, at en af de numre på pladen, der hedder Nøgne som nyfødte, titelnummer på pladen, er faktisk et nummer, vi også spiller, når vi er ude live. Og det er egentlig af den grund, at vi var inviteret til Finland at spille, og der skulle vi være med i et morgen-tv, og der ville de gerne have, at vi spillede et nummer for pladen. Så der kan man sige, der var det lidt en omvendt proces, at man simpelthen tog en improplade og lyttede til den. Oscar skulle sidde og lytte sin intro af igen. Jeg skulle finde ud af, hvad er det egentlig, jeg har lavet. Og det vil sige, at man bliver simpelthen nødt til at lytte den af, for at kunne lave det igen. Ikke? Men ellers så er det den frie form, og derfor kan vi ikke gengive, hvad det er, vi ligesom laver på pladen. Det må ærge lidt en gang, men gør det ikke det? Hvis de har lavet noget også ude på scenerne, som er helt fantastisk. Det er faktisk det, der er det smukke ved det. At det netop får lov til at kun at leve den ene gang. Og så er man nødt til at være til stede der. Solen maler trækronerne bøbernrøde. Fly og fugle flakser på nattehimlen, før de finder ro i mørket. De sidste stråler kravler akkurat over længens tag, glider gennem vinduet og projekterer musbogen på bogreolen, blødt på det skrå loft. Nøgne som nyfødte står træerne, rækker armene i vejret, fødderne plantet i den frostramte jord, krogede fingre, pegende stjernerne på himlen ud.
Lamperne blinker flyene til sig. Bader drager netter i gulligt lys. En knitrende nattehimmel. Amagers pejsevideo, projekteret på teltduen. Flyene daler brølende mod jorden, med buen fuld af badegæster, tanket op til hverdagen, før drømmedestinationen. Nu Amager, ventetid taxa hjem, og tanker på blomsterne, om de overlevede, det manglende daglige rutine. Du nævnte, Claus Høgsbro, at I har arbejdet med det her i mange år, og altså I hviler ligesom i hinandens selskab. Fordi selvom man kan sige, at det her det ikke er sådan med trommer og flere andre instrumenter, så er der hvad kan man sige, I har et flow sammen. Hvordan arbejder I med det her med, at linjerne kommer til at passe med musikken, eller musikken passer til linjerne i digtningen? Jamen det er egentlig, hvad kan man sige, det er der, hvor kunsten opstår, at man simpelthen føler efter. Altså når Oscar spiller, så spiller han jo på sit flygel, og jeg læser op fra mine digtsamlinger. Men udover at man står og laver lige det, man selv laver, så er man så meget tunet ind på hinanden, at man simpelthen ikke behøver at spørge, hvor den anden går hen. Det er simpelthen et sammenspil, der gør, at når jeg sætter tempoet op, jamen, så er Oscar et øre på mig, eller hvis Oscar går et andet sted hen, så følger jeg med. Og det er den, kan man sige, sammensmeltning, der gør, hvis vi selv skal sige det, at pladen er lykkes. At det ikke bare er klaver, og så er der noget oplæsning, og så er der bare noget klaver, men at det forhåbentlig smelter sammen og gør, at det følges ad og på den måde vokser. Jeg tænker det også som, at når vi har kendt hinanden både kunstnerisk og personligt igennem mange år, så vi har prøvet en masse forskellige ting af, lavet forskellige eksperimenter, og vi har selvfølgelig også lavet nogle ting, der ikke virkede, men så skrællet nogle af de her ting af, så vi står med et meget rent produkt. Og ja, via det at kende hinanden kunstnerisk og personligt, så begynder vi at kunne lave noget, der intuitivt virker, fordi vi har en fornemmelse af hinanden. Nu kan man sige, at det er jo hørt før det her med at blande digtning med musik. Men Claus Høgsbro, nu har du mange sceneoptrædener bag dig som digter og forfatter. Hvad giver det dig at have musikken under dine digte, når du står foran et publikum i forhold til at stå alene? Jeg ser det som forskellige værker. Altså jeg sidder og laver en-til-en kunst, kan man sige. Det vil sige, at når man skriver en digtsamling, så udkommer den på bog, og bogen gør jo, at hvis man skal nyde værket, så bliver man nødt til at holde den op foran sig, og det er ligesom det, der er værket, at man læser den. Så kan man enten, kan man sige, få andre til at læse den op, hvis man vil være flere om den, men der ændrer værket karakter. Og når man laver noget med musik, når man laver noget med musik, så laver man et andet værk. Altså jeg har mine digtsamlinger med digtene går fra skrift til at blive verbale, og det at kunne lytte til digtningen, at kunne fornemme rytmen, forfatterens stemme, flow, og dermed også den musik, man vælger at arbejde sammen med, det gør, at man får et helt nyt værk. Og Nøgne som nyfødte, pladen som Oscar Gilbert, jeg har lavet her, er jo et værk i sig selv. Så udover at man måske har læst min digtsamling og siddet med dem, så lige pludselig så kan man jo sætte det på anlægget, høre det, dermed er det et verbalværk, og det er også et socialt værk. Altså man kan lige pludselig være flere i rummet til det. Ellers så kan man jo ikke en bog bliver du nødt til at holde op foran dig og sige, nu sidder jeg med den her. Og hvis du så er flere, der læser den, ja, så bliver det et nyt værk. Og det synes jeg gør, at man tilføjer et nyt element til lyrikken. Verdens promille sætter tempo på næste dag. Pengene er forsvundet. Med et trylleslag forvandlet til omgangen og nummer på jukeboxen
der sagte visker puls ind i brænder den. Terningernes øjne titter frem under raflebager, løftet med kølig hånd. Blikke røgsløret, for mundvin smøg. Som bændelignende piger siddende sort-hvid, benkrydsende feminint, uskyldigt på barstole. Kiggende længselfuldt, ud over havet af mandlige skæbner. Med uret som modstander, tiggende forklaringen om opholdet tyndere. Mens 2 fingers whisky fordobles løbende, spærrer stiletterne inde på barstolens hælde. Indtil hjælpende arm ledsager mod udgangen og åbner natten yderligere. Og så Gilbert, hvordan er det for dig som musiker? Hvilke udfordringer er der for dig i at skulle, det er jo ikke engang at akkompagnere, men at arbejde med Claus Høgsbro på den her måde? De udfordringer, der er, det er at prøve at lave noget musik, hvor det netop går op i en højere enhed. Hvor at man, de ting, jeg har siddet og øvet derhjemme, det kan jo også, det skal jo gerne virke for sig selv, men det skal netop spille sammen med digtene, så de hver især kommer til at blive noget, der er større end klaveret for sig, digtet for sig, men netop vokse og blive til noget større, end at du bare putter det sammen. Nu er nogle af dine digte, Claus Høgsbro, de handler jo også om jazz. Ja. Og røgfyldte steder. Og salt peanuts. Ja. I improviserer jo her, det gør man jo også inden for jazzmusikken. Hvad er det med beat, poesi og jazz? Jeg tror, at beatmusikken og jazzen har det til fælles, at det kommer samme sted fra. At det er ærligt, det er oprigtigt, det er ment, følt, smagt og levet. Og man kan ikke lade som om man er noget, så er man det ikke. Så snart du prøver at være en anden, så er du ikke jazz mere. Så snart du prøver at være en anden end den du er, så er du ikke beat mere. Og det hænger super godt sammen, at det er den samme forståelse. Man anerkender fortiden, man anerkender dem, der var der før, men man går ud og skaber sit eget værk. Og så er der jo det her med, at jazzen er jo, selvfølgelig er der verbal jazz, hvor der også bliver sunget til, men der er også rigtig meget instrumental jazz. Og jazzen fortæller jo historier, bare den bliver spillet, og det er ikke altid, at ordene er nødvendige. Og der er det en fornøjelse at arbejde som digter med et udtryk, der allerede fortæller historier, i hvert fald i mit hoved, når jeg hører jazz, og så også kunne spille op mod jazzen, eller spille sammen med jazzen, og dermed få det hele til at vokse og jazze endnu mere ud. Jeg forestiller mig tit dig liggende, henslængt, i en rød paljetkjole, på et flyl, i en tobakså jazzklub, med mikrofon i den ene hånd, og et glas whisky i den anden. Mens jeg siddende, bagerst i lokalet, med de mest sammenknæbne øjne, fløter åbenlyst med dig. Du kunne finde på at rejse dig, danse forførende hen til mig, indvikle mig i toner og fjerboer, for I efterlader mig med jern på og dukkede briller.
Jazz er følelsen af frikvarter. Uanset hvor du er eller hvad du laver. Jazz er, når benene går på dig under bordet, og du ikke har sovet i 3 døgn. Jazz er, når du rider den grønne bølge, lige fra Sydhavn til Vestamager, selv når du holder for rødt ved Tivoli. Jazz er den måde, du snapper efter vejret i baggården. Jazz er, når bodegaen lukker, og månen er halvfuld. Jazz er, når solsorten fløjter. Salt peanuts. Salt peanuts. Claus Høgsbro, det her med at være beat og være beatpoet, hvorvidt er det sådan at være autentisk og ærligt til stede? Jeg synes, det smelter sammen. Altså, lev som du skriver, skriv som du lever, kan man sige. Og det vil sige, at uanset hvad folk siger eller mener, så bliver man nødt til at tro på det, man laver. Man bliver nødt til at dyrke sit udtryk. Jeg tager det, kan man sige, altså for en selvfølge på en eller anden måde, at man selvfølgelig dygtiggør sig, at man har faglig stolthed, at man har brugt de første 15-20 år i sit liv på at komme hen til det udtryk, hvor man gerne vil være. Og så skriver man jo ud fra det, og man lever meget for at skrive meget, suger ind og omsætter det til skrift. Og det gør jo også, at hele mit liv er jo gennemsyret af skrift, sprog, lyrik. Jeg er ikke 8-4-digter. Jeg er ikke... altså hvis jeg skriver om at stå på travbanen, så er det fordi, jeg står på travbanen. Hvis jeg skriver om en øl, så er det fordi, jeg har drukket den. Og hvis jeg skriver om en pige, som jeg er ked af, at jeg ikke har fået lov til at kysse, så er det fordi, jeg ikke får lov til at kysse hende. Så det hele hænger sammen, og dermed er det ærligt og oprigtigt. Altså for mange mennesker vil det jo være at føle sig lidt sårbar. Altså du stiller dig jo meget sådan åben til skue for os lyttere. Det er rigtigt, og det er tit sådan noget, folk spørger om det ikke netop er det hårdt, eller er det ikke lidt svært på den måde at kan man sige, åbne døren op. Men der er stor forskel på at være privat og være personlig. Og derfor så synes jeg, at det, man laver, er personligt, men det er ikke privat. Altså, der er jo ikke, jeg tror ikke, det kunne være særlig spændende at se mig en søndag morgen stå og vaske tøj, for eksempel. Det er da ikke så interessant. Men historien kan godt være personlig, selvom at man ikke udstiller alt vasketøjet. Så det handler om på den måde at skrive om det, der giver mening. Og også leve hele sit liv, så det netop giver mening til skriften, og skriften giver mening i livet. Er det hårdt eller sjovt at være beatpoet? Jeg vil våge påstå, at det er en blanding af begge dele, men det er sjovt, gør også, at det er okay, det er hårdt. Men det er også helt okay, det er hårdt, fordi det gør også nogle gange, at man når noget, der er sjovt. Oscar Gilbert, er du også beat? Nu er du altså... På den måde, at jeg arbejder med den umiddelbare tilgang, den autentiske tilgang. Mit instrument, klaveret, skal også være en forlængelse af den, jeg er, og det, jeg gør. Så på den måde, der er det meget den samme tilgang. Hvor at netop, at der skal ikke være nogen forskel på det, jeg føler, og det, jeg tænker, og så det, jeg spiller. Det er, hvor Claus bruger sine ord som udtryk for det. Så bruger jeg tonerne af musikken. Hvordan, Claus Høgsbro, nu her i lille Danmark, hvor man jævnligt taler om, og vigtigt taler man jo kun om økonomisk krise nærmest, og lockout. Der er næsten ikke andet. Og så indimellem så taler vi om, hvor lykkelige, eller hvor lidt lykkelige vi er i Danmark, og hvor mange er på antidepressiver, osv. osv. Men jeg kunne godt tænke mig at høre, midt i den der diskussion af, hvad er det gode liv, og hvad er lykke osv., så vil jeg høre, hvad er det gode liv for en beatpoet? Jamen for mig er det gode liv at kunne leve af det, mit hjerte flyder over med. Og det kan jeg, altså stå op hver dag, og mere eller mindre bare være fokuseret på digtningen, skriften, sproget. Og det har jeg gjort en overrække nu, og det må jeg indrømme, det giver mig en usandsynlig stor glæde. Og jeg tror, en af de største friheder i Vesten, det er ikke at vide, hvilken ugedag det er. Det er måske noget af det største, man kan nå i på de her breddegrader. Det vil sige, at jeg behøver ikke tænke over, om det er mandag, fredag, lørdag. Jeg er ligeglad. For mig har jeg en kalender, og der er 365 dage på et år, eller hvor meget der er. Og der sætter jeg krydser ind, alt efter hvad jeg skal lave, om det er et interview med dig, eller om jeg skal læse op. Og så hver dag at fylde op med skrift og sprog og det jeg vil. Selvfølgelig skal der også være tid til en gang imellem lige se en ven eller besøge familien. Men for mig, der er der ikke nogen dage på året, hvor jeg ikke arbejder. Der er juleaften, hvor der er mere eller mindre hellig, fordi jeg har en mor, far og en søster, og søsteren har barn osv. Og der synes jeg, at der skal jeg være
Claus og være der juleaften, men det er ikke indforstået med, at sådan vil det altid være. Jeg har da en idé om, at når min søsters barn bliver lidt større og så videre, jamen så tror jeg, at jeg skal til udlandet og læse op for nogle udlandsdanskere juleaften. Det tror jeg kunne være helt fantastisk. Men så længe der er et barn i familien, så bliver man nødt til at fejre dem også. Men livet, som du lever, når du er beat, som du også har sagt, eller du siger, du er beat, ikke? Ja. Er det en bestemt livsstil, eller kan det leves forskelligt, livet som beat? Jamen det tror jeg sagtens det kan, og der er stor forskel på, hvordan det var at være beatpoet i, hvad kan man sige, 50'ernes USA af, hvor Allen Ginsberg og drengene rendte rundt derover. Men jeg tror, grundstenen til det er den samme. Altså det her med at investere sig 100%. Og i Danmark kan man have lidt svært ved at forstå, hvad det handler om. Når man siger, at det er en livsstil, eller man lever, så begynder folk at tænke, jamen, så er det et image, eller er det et brand. Men det er det netop ikke. Så snart man begynder at tænke over brandet eller imaget, så forsvinder det at være beat. Man kan ikke lade som om. Man kan ikke prøve at bare sige, nu gør jeg det, nu så er en sjov hat på, så må jeg være beat. Det går ikke. Der er forskel på udklædning og påklædning. Men lad mig gætte, en beatpoet, han har ikke pensionsopsparing. Altså, jeg tror egentlig, hvis der nu der kom en fagforening for danske beatpoeter, der indførte, at man også kunne få tandlægeforsikring og pension, jamen så ser jeg ikke noget problem i det, men altså, det er jo sådan, at når man er selvstændig digter af Danmark, der er der ikke noget, der hedder pensionsopsparing, der er ikke noget, der hedder sygepenge, der er penge, når du arbejder, hvis der er nogen, der køber dine bøger, eller der er nogen, der bestiller dig til at, kan man sige, læse op, eller for Oscars og jegs måde at være ude og spille koncerter. Men ellers så er der jo ikke nogen garanti for, at der er penge den første. Vi mødes ved Webergrillen. Du siger, jeg er lækker friværdi. Jeg roser dit stramme budget. De forførende flexlån. Og måden du dig selv nærmest. Du griner feminint. Lad hånden røre lidt ved dit bryst. Jeg tager mig til skægget brummerligt mandigt. Siger jeg pensionsopsparingen. Du kigger mig kælen i øjnene. Lader tungen glide let over dine læber. Siger du har fuld tandlægeforsikring. Senere står vi, lettere opildnede, forberedt hen over køkkenbordet og skriver vores kærlighed i renterne. Claus Høsbro, det her med det gode liv og så videre. Prøv at beskrive en god dag i en beatdigters liv. Jamen en god dag for mig kan jo være, hvor jeg får skrevet lige præcis de digte, jeg havde håbet på. Og jeg ikke vidste, jeg skulle skrive. Altså jeg går måske ud, ser noget, iagttager, lever noget, smager på det. Og lige pludselig så kan jeg mærke, her er der noget, der skal skrives. Og så enten skriver jeg det på min mobiltelefon, eller så løber jeg her tilbage på skriveværkstedet og kaster mig til en bærbar. Men det kan også være, at det er Oscar Gilbert og jeg, der som i lørdags, hvor vi udgav Nøgen som nyfødte, når, hvad kan man sige, det her helt specifikke arrangement, som bare er fantastisk. Altså et udsolgt hofteater, hvor 200 mennesker sammen med os fejrer, at vi har udgivet en ny CD. Det er jo også en fantastisk dag. Det kan også være, hvor jeg bare tager på travbanen en søndag og står og spiller på heste, og dermed får nogle tanker på plads om, hvad det er, jeg skal skrive færdigt, eller hvad det er, jeg vil nå. Så det er både, når jeg får skrevet nye tekster, det er, når jeg har samarbejder med folk, eller får gjort produkter færdigt, eller altså hvis jeg får lavet en CD færdigt, eller en bog færdigt. Der er mange forskellige måder, hvor dagene er gode på, synes jeg. Så tænk på, når I arbejder med det her materiale sammen, ikke? Man kan sige, nogle digtere og forfattere siger, at de kan godt
Altså nogle gange kan det gå rigtig hurtigt at få skrevet noget, det kender du sikkert også. Andre gange så kan det tage år, ikke? Men på et eller andet tidspunkt, så ved forfatterne, at nu er den færdig. Ja. Og det til på, hvordan har I det med det, når I sætter de her ting sammen? Hvornår ved I, der var den? Når alt det overflødige er skrællet fra. For eksempel i kompositioner, når jeg sidder derhjemme og komponerer. Hvis man så kan lave binde en sløjfe på det hele, du har det, du vil sige, du får skåret alt det fra, du ikke, altså, som ikke er nødvendigt for, at det står rent frem. Når du har lavet et forløb, lavet historien, fortalt den historie, du vil fortælle, og så samtidig uden får fjernet alt det unødvendige, så står det rent. Det er også, når jeg skriver en bog, så fortæller bogen mig egentlig selv, hvornår den er færdig. Altså, jeg har ikke sagt, at den her digtsamling skal vare 125 sider. Det fortæller den mig mere eller mindre. Det er netop, som Oscar siger, at på et eller andet tidspunkt, så slår historien, eller musikken, eller digtningen en sløjfe på sig selv. Og så kan man fornemme, nu skal man ikke forsere det. Nu skal man ikke prøve at klemme mere derind. Nu er den færdig. Og det kan godt være, at man havde en idé om, at vi lavede en digtsamling, der var 6.000 sider. Men den sluttede sig selv på 200 sider. Så må man acceptere værket, som det er, og lade det... Ja, det er ikke os, der bestemmer. Men er det også sådan noget, I improviserer sammen? Ja, det er det. Det er altså, det i høj grad, ja. nu var vi live i P1 her for et par dage siden, og der fik vi så nogle benspænd. Altså, vi fik et stikord fra verden, og vi fik også det benspænd, at vi skulle så være færdige kl. 9, for der kom radioavisen. Og det vil sige, der skal man jo både improvisere, skabe værket, har et tema på det, og så har man også et meget konkret sluttidspunkt. Så der har man jo sådan lidt nogle benspænd, men det gør så bare, at man maler inden for de rammer. Og der har man så de fysiske rammer, som er blevet stillet, og ellers så er det, når vi laver noget på en scene, eller når vi indspiller en nummer i studiet, så mærker man efter hinanden, og jeg vil sige, min historie, den fortæller, de digtning, jeg laver verbalt, når jeg laver impro, fortæller mig også selv, når det er færdigt. Jeg ved det ikke, når jeg begynder, og Oscar ved det ikke, Oscar ved heller ikke, hvor hans musik starter eller begynder. Vi kaster os ud i det, og så ser vi, hvor det ender, men det fortæller selv, hvornår det egentlig har tænkt sig at slutte. Ja, og vi har en meget stærk intuitiv fornemmelse af hinanden. Selvom vi begge to starter et sted, og måske går en retning. Ingen af os aner, hvad det er for en historie, vi er i gang med at fortælle. Og så udvikler det sig undervejs, og binder sig ind i en sløjfe på sig selv, de gange, hvor det går virkelig godt. Og så bliver det meget levende for publikum, fordi at de hører historien på samme tidspunkt, som den opstår. Jeg siger på, at alle kender jo, at man også skal have en dårlig dag i ny, og også musikere nogle gange, så svinger tingene ikke helt, som det skal og så videre. Her er I jo virkelig ude på en linedans, fordi I nogle gange improviserer det hele fra bunden af. Hvad hvis det halter? Har I nogle metoder, hvor I kan hente den hjem på? Jeg tror egentlig, det at det er så nøgent, det at det er impro, gør, at man altid er så fokuseret, at man leverer et værk, der er 100%. Jeg kunne forestille mig, der hvor det bliver et problem for kunstnere, det er egentlig, hvis de har turneret i 3 år, og nu spiller de igen det samme nummer, og det skal lyde ligesom på pladen, og de har spillet det før, og folk plejer at råbe hurra, når de når 30 sekunder i det. Der tror jeg, man er lettere ved at gå kold. Det her, der er man så fokuseret. Altså, jeg har stået med feber, jeg har også stået ved at ligge backstage, og ikke kunne stå på benene nærmest, fordi jeg simpelthen har været syg. Men når man går op på scenen, så er alt det væk, fordi man placerer sig lige midt i nuet. Og man er så fokuseret, at det her, nu skaber man, nu maler man, nu er man ved at søsætte noget, der er helt fantastisk. Og så kan det godt være, at man kollapser bagefter, og man er helt færdig. Men når man er der, så er man så fokuseret, at man glemmer alt. Der er ikke tid til at tænke over, om lønningen er kommet, om man ikke har nogen penge, eller hvor syg man er. Man er der for at levere det her. Og det, for at give sig selv. Skriver for folket uden sprog. Skriver klumpen i halsen. For drengene i skyggen. For pigerne på hjørnerne. Skriver fra hjertet til hjertet. Og videre til forstanden. Skriver til folket på fabrikkerne. På stilladserne. Og dem på skolebænkene. Skriver skriften silende over papiret. Skriver solen ned bag bogstaver.
Krasser minder levende, leverer minder krassende, trykker takfast tiden fast, med fingrene vandrende, klimtende hakkende, at rejse skrivemaskinens taster. Det, der er vigtigt med det, vi laver, det er, at folk er utrolige lydhøre. Vi har brug for selvfølgelig et klaver, som Oscar kan spille på, men vi har også brug for, at folk er nysgerrige. Det er jo ikke dansemusik, det er ikke festmusik, det er eftertænksom, melodisk, melankolsk musik, vi skaber, som pladen også kredser om. Og det vil sige, at man bliver nødt til at være lidt nysgerrig. Man behøver ikke vide alt om digte, man behøver ikke vide alt om klavermusik, men man bliver i hvert fald nødt til at være lidt åben, fordi at, det er jo ikke 80'er singer-songwrite musik. Det kræver også fordybelse af lytteren, og det er også en ting, der går netop imod den tidsånd, vi har for tiden, hvor at det hele skal være hurtigt og smart, og det er altid det nyeste, der som får opmærksomheden. Her går vi den modsatte retning, og kræver eftertænksomhed, kræver opmærksomhed. På den måde stiller krav til lytteren, uden at det kravet er, at man skal kende digte, at have en forhåndsforståelse til enten dækning eller klaverspil. Det er som at være ude i, kan man sige, hvis man går langt nok ud i skoven, så begynder man at kunne fornemme de her gamle træer svinge lidt, og man kommer ind i den her specifikke stemning. Sådan er det, når man hører Oscar Gilbert, der meget vil at sige. Så er man tilstrækkeligt ude i skoven, hvor man kan fornemme, at der er noget historisk omkring sig, og at træerne knager lidt, og at hvis man tør være der, så er der en oplevelse til en. Nu har I jo erfaring i hele Norden faktisk med at optræde, og så også i hele Danmark. Hvor går det bedst? Jamen altså, underligt nok kan man sige, at indtil nu, 7.13, er det gået bedst alle steder. Ja, det går bedst nu. Ja. I nuet. Ja. I nuet, ja. Så det er jo en lang succeshistorie. det er faktisk sådan, jeg vil sige, det er svært at brokke sig. Altså, jeg synes, vi har prøvet at spille lige fra, kan man sige, Hofteatret, 200 mennesker, en fantastisk historisk ramme. Vi har også spillet arrangementer, hvor man tænkte, det her det er der ikke nogen, der kommer til at lytte til. Klokken 23, der er stive teenager alle steder, og vi var blandt andet i Jylland, hvor vi var til et arrangement, hvor det netop var, hvor man tænkte på papir, at det her kommer ikke til at lykkes. Det er Oscar og jeg, det er piano, det er digtning, og der var Rasmus Sebak og Medina skruet helt op, og de unge store hoppede og var småfulde, ikke? Og vi står og kigger på den og tænkte, okay, jamen altså Thisted, er I klar til det her? Og så, da vi gik ind, så fokuserede vi og slog tonen an, og så sad samtlige teenager, lyttede helt stille og roligt, var helt med, lyttede til digtningen, lyttede til klaveret, var i den stemning, vi dikterede, og bagefter så blev der skruet op for Rasmus Sebak og Medina igen, og de festede videre, og de kom ind og sagde, at det var helt fremragende, det vi lavede. Så det var virkelig, syret. Det var virkelig hæftigt. Og det er jo fantastisk, det der med, at når man fokuserer sig, det her, nu kræver vi af dem, at de skal med, og så fulgte de med heldigvis. Før flyene styrter og drømmene brister. Før tårerne triller og vejene skilles. Før børnene flytter og forældrene separeres. Før krisen krasser og villaen sælges. Før tøjet smides og mødommen tages. Før øllen drikkes og fornuften forsvinder. Før smøgen slukkes og røgen har lagt sig. Før helten dør og grædekortet ankommer. Før bomberne springer og ruderne knuses. Før frygten tager fat og smilene forstummer. Før fabrikken lukker og fyrsedlen lander. Før kampen er over og fløjten lyder.
hvilke miljøer er vigtige for dig og ligesom at leve i, for at du bliver inspireret og kan blive ved med at skrive? Jeg føler mig privilegeret på det område, at jeg har, hvad kan man sige, hvis man kalder mit et arbejde, det er det, jeg lever af det. Jeg har et arbejde, jeg har en hobby, en glæde ved livet, ved at jeg kommer i alle lag af samfundet. Og det giver mig rigtig meget til skriften. Altså at alle miljøerne, jeg har stået lige fra Skovriderkronen sammen med de royale, til de hjemløse, narkomanerne, pusherne, automekanikerne. Alle sammen er med til at gøre, at mit liv er fantastisk at leve. Jeg har også op- og nedtur. Jeg har også dage, hvor jeg ikke gider mig selv og ikke gider verden. Men jeg har den fornøjelse af, at uanset, hvad kan man sige, uanset hvor hård nedturen er, jamen så kan man omsætte det til skrift. Og det at komme alle de her steder, at både stå i Jylland og Danmark, eller København og Danmark og Finland og England og læse op på dansk, det gør jo, at det hele er med til at farve mig. Og jeg har ikke en hverdag, der ligner hinanden. Jeg er ligeglad om det er onsdag, jeg er ligeglad om det er mandag, fordi der er ikke en dag, der ligner hinanden. Men man kan sige, du er jo sådan rigtig etnisk københavner, og du bor i København. Ja. Men hvis man har fulgt lidt med i din dækning, og ikke mindst også her på Nøgne som nyfødte, så vil man måske undre sig over, hvis jeg spørger dig, hvad er der i vejen med København? Jeg tror, at så snart man elsker noget og kigger længe nok på det, så kan man både se alt det, man holder af, men man kommer også til at kunne se alt det, man ikke holder af. Og hvis man spørger mig, så inden for de sidste år, så er man begyndt at afvikle København, i stedet for at udvikle København. Og det kommer så til udtryk, synes jeg, for eksempel, når altså jeg kan godt lide metroen, så det er godt, man får den, men jeg forstår ikke, hvorfor alle metrostationer skal ligne hinanden, og hvorfor at man vælger at bruge hele pladser til at understrege, her kommer metroen. Hvis man er i New York, jamen så er der det der med, at man står lige pludselig, så vælter der 8.000 mennesker op i ens jakke, så kan man, hvor kom de fra? I København, der skal det nærmest være fanfare. Se os, vi har hvid granit over det hele. Og det er nogle af de ting, jeg også går og kigger på og jagter, det vil sige arkitekturen, den sociale udvikling af København og så videre. Og det ryger selvfølgelig med mine tekster, så jeg er både forelsket i København og elsker København, men jeg er selvfølgelig også skuffet, og når man holder noget, jamen, så kræver man også mere af den. Så når jeg skriver om København, er det jo også sådan lidt, kom nu København, tag dig selv alvorligt. Nu må du godt vise dig som lidt mere, end du er ved at blive til. Du skriver lidt om, at I måske er vokset lidt fra hinanden. Der er København, tror jeg, du siger, ikke? Jo, altså det er en af mine digter, der hedder København, som faktisk også er blevet indspillet her på pladen Nøgne som nyfødte, hvor det handler om, at jeg var hjemløs i 2008 og rejste rundt i landet. Og når man ligesom var i den anden ende af landet, så kunne man også bedre stå på afstand og kigge på København. Og udover at man altid er der og nyder det, så var der også bare nogle ting, som man indser, der godt kunne være bedre. Og der som digter, der er jeg jo så heldig, at jeg kan få lov til at drømme og sige det, jeg vil, hvor politikere gemmer det. Jeg kan få lov til at sige, at jeg aner ikke, hvad løsningen er, men det her i mine øjne er forkert. Og det er rart at kunne gøre det. Det er ikke rent brok, det er simpelthen det er iagttagelser, og så er det længsel efter noget, som forhåbentlig kan blive bedre og større og vildere. Men det vil sige, at du er ikke sådan på nippet til at rykke til penge op og flytte til New York eller Berlin? Nej, det er jeg ikke. Altså, jeg er klart københavner, og det er også, altså, udover at skrive meget, så flytter jeg meget. Og hver gang jeg ligesom har lavet et værk færdigt, hver gang jeg har lavet en digtsamling færdig eller en plade færdig, så har jeg det med at rykke skriveværksted. Det vil sige, at jeg har boet i hele København. Jeg har nærmest, jeg kender alle bydelene. Jeg har haft en lokal kiosk alle steder. Jeg kender smutvejen ind gennem baggårdene, og hvilken hus, der står tomme og fantastisk i at stå på taget og stjerner om natten. Alt sådan noget. Og det vil sige, at jeg er københavner, og jeg er ikke Vesterbro, og jeg er ikke Nørrebro, og jeg er københavner. Og det, så uanset hvor skuffet København kan gøre mig en gang med, jamen så kæmper man jo videre sammen og prøver at få det til at fungere allerbedst. København, jeg gav dig alt, og de tog dig fra mig. Jeg er bange for min kærlighed til, der snart kun bygger på nostalgi og indbildning. København, du var blevet så stor. Hvad er det anderledes, så skævt rives op med rod?
København, jeg kan snart ikke genkende dig. Du havde så mange muligheder, når der kun få skæve lys i adventskransen tilbage. København, der klappes i hænderne over Kim Larsen, i enighed om, at det er kulturskat. Med miljøer som det, der har formet ham, er ikke længere brugbart. København, jeg er bange for, hvad der kommer til at betyde for os, når vi alle skal normalisere os. Hvad hvis vi ikke ønsker det, eller kan det? København, du har altid været noget særligt, og man kan langt fra kalde dig billig, men det er noget ikke alt, der kan gøres op i kapital. København, jeg savner dig, og hænger i de solløse sidegader for at finde dig, i håbet om, at du bare gemmer dig. København, jeg er så småt begyndt at blive rigtig nervøs for, at vi glider fra hinanden. Nu kan man sige, inden for, i gamle dage var det jo beatmusikken, rockmusikken, og ikke mindst jazzmusikken, der har Stoffer jo i rimelig høj grad jo haft indflydelse på musikere og komponisters kreativitet. Ja. Og i sidste ende nogle gange mangel på kreativitet, hvis det har taget overhånd. Hvordan har I det med det, også dig, Claus, som beatpoet? Altså, har Stoffer en plads i jeres kreative værktøjskasse? Altså jeg har det sådan, jeg tror ikke på, at man kan dope sig til et bedre værk, men jeg tror samtidig, altså jeg er ikke dømmende over for Stoffer, det må jeg indrømme, men jeg tror det er vigtigt for mit vedkommende, at der er mange ting, man kan prøve af. Der er mange ting, man kan tilføje og se, hvad det kan. Det kan være, at man ikke sover i 3 dage. Det kan også være, at man ryger en joint, eller man bliver fuld og ser, hvad der sker, eller tager, hvad der ellers er derude. Men for mit vedkommende, så snart det bliver på daglig basis, eller noget, man gør hele tiden, så forsvinder det ekstra gear. For mig handler det om, at man kan eksperimentere med, hvilken gear man kan arbejde i. Det vil sige, at der er den helt plane, hvor man ikke er påvirket af noget. Så kan man prøve at sige, hvad sker der, hvis jeg ikke sover 3 dage? Nå, nu kommer der derud af det. Nu er det meget mærkeligt, det jeg skriver. Eller nu ryger jeg de her joints. Nå, okay, nu kan jeg se ting og sager. Eller nu drikker jeg 80 øl og falder om og ser, hvad det giver mig. Og det gear kan jeg godt lide at eksperimentere med, jeg kan godt lide at arbejde med det, men hvis man begynder på det på daglig basis, eller nu bliver jeg nødt til at drikke den øl, ellers skal jeg ikke spille, så for mig så ødelægger det kreative fase. For mig er det at prøve noget af, og at prøve nogle gear, men meget af det, jeg har skrevet, er mere eller mindre skrevet, når jeg er vendt tilbage til virkeligheden igen, om det er manglende søvn eller joints, eller hvad det nu er, jeg er rodet med, jamen så er det, når jeg kommer tilbage og kan se, hvad jeg lavede, da jeg var derude, der gør det. Så for mig er det bare et ekstra gear, men hvis det bliver hver dag, så er der ikke ekstra gear. Så går det ikke for mig i hvert fald. Og hvordan med den lidt yngre konservatorieuddannede pianist? Jeg har det på samme måde. Altså det er også, man kan sagtens finde inspiration i øl og joints og hvad det ellers kan være. Men det der, hvor jeg ligesom kan bruge det igen, det er også, når man kommer tilbage. Hvor at det er sådan i ædrueligheden, jeg får mulighed for at, eller jeg kan bruge mine værktøjer, men det kan være glimrende til inspiration. Ja. Jeg vil godt takke jer begge to endnu en gang, fordi I har taget tid til at komme på besøg her for Roskilde DAM-Radio. Og til sidst, så vil jeg jo spørge beatpoeten her, også som inspiration for os modtagere af din poesi. Kan vi få sådan beatpoetens billede på et drømmesamfund? Altså beatpoetens drømmesamfund, jamen jeg tror, man kan sige, hvis alle står op hver dag og gjorde det bedste, de kunne inden for det, de laver. Altså faglig stolthed, ydmyghed og oprigtighed til det, man laver, og en glæde ved det, uanset om du er skraldemand, digter eller stripper, eller hvad det er, man render og laver, og dermed går 100% ind i det, man laver, så tror jeg, at det hele vil blive en lille smule lettere og få til at løbe rundt. Jeg tror på faglig stolthed, jeg tror på, at oprigtig ydmyghed og tilgang til det, man laver, klæder alle. Og så tror jeg, man skulle prøve at indføre og tænke over pli og dannelse, at det er 2 ting, som ikke hører fortiden til, men også er vigtige i fremtiden. Altså at man kan jo bare kigge på, hvad der er af forfærdelige reality shows og folk, der tror, de kan synge osv. Pli og dannelse, det vil klæde den danske nation fremover. Det var en lille opstrammer her fra Claus Høgsbro.
Opføre ordentligt. Netop. Men jeg tror det faktisk, altså pli og dannelse, det er ikke så negativt ord, det er jo bare ment som, altså pli, det er ikke noget, man skal holde sig tilbage, og alle mulige med facader, det er simpelthen bare, det tror vi alle sammen er godt af. Præcis. Hvis som sådan en lille tillægsting til det, altså, du er ikke på den der, eller er du på den der yde, før man kan nyde, og hvis du har valgt det her, så skal du, og selvom du hader det arbejde, så gå på arbejde alligevel, og så videre. Altså, hvordan har du det med det der, at skal arbejdet være lystfuldt? Skal du ramme det rigtige, eller hvad er det, der gør, Altså at jeg du kan leve efter de dyder der? Altså jeg tror på, at man bliver nødt til at arbejde hårdt. Jeg tror på, at man bliver nødt til at stå op hver dag og gøre det. Men det er klart, at den generation, der var før mig, måske min forældres generation, det var jo det der med, altså sygedage, det fandtes ikke. Pjek, det har man aldrig hørt om, og der var det bare op, om du så, det går ikke rundt, med mindre det bløder. Og det ved jeg ikke helt, om jeg tror på. Men jeg tror klart på, at man bliver nødt til at bruge sig selv for at få noget igen. Man kan ikke rende rundt og sige, jeg vil så gerne være digter, det vil jeg gerne, men så tager jeg lige en pædagoguddannelse først. Det har ikke noget med hinanden at gøre. Jeg kan ikke se, hvordan du vil blive digter og blive pædagog først. Det er lidt ligesom at sige, at jeg vil dø af sult, men jeg gider ikke rejse mig og smøre mig en mad. Der bliver man nødt til at prioritere, fokusere og lave en indsats for det. Men der er ikke, jeg tror ikke, der er nogen opskrift på, hvordan man egentlig når derhen. For nogen kan det være, at man er heldig, at man får skabt noget, der bare selv ryger afsted. For nogen skal man slide det frem. Men jeg tror bare, man bliver nødt til, når nu man gør noget, så kan man så godt gøre det godt. Ellers er det fjollet og dumt, synes jeg. Og det er lige meget, hvad du laver. Invester dig selv. Altså hvis der er noget, der er værd at bruge tid på, så kan man lige så godt lave det ordentligt. Ellers er det jo spild af tid. Du snyder ikke andre end dig selv. Ja, og også at lytte efter, hvad det er, man egentlig vil, frem for at blindt gøre som de andre. Der er også masser af mennesker, så det er en stor tendens til at skulle følge de normer, der bliver sat fra politikerne eller ens venner. Der tror jeg også, at der er et underskud af folk, der af tendensen til at lytte efter, stå ved sig selv, lytte efter til sig selv, og så følge det. Men det er jo meget paradoksalt, det der vi i de her år, hvor du siger reality shows, og vi har det her meget med det individuelle, ikke? Altså i forhold til fællesskab og så videre. Men det interessante er, at der er ikke særlig meget individuelt mere. Man lader bare som om, ikke? Jeg er individuel på min egen måde, selvom jeg gør ligesom alle andre. Og det er det, der er problemet. Altså, jeg har en 10. klasse at falde tilbage på. Jeg har ikke nogen uddannelse. Men i de år, hvor folk går og bliver nervøse over, at de ikke ved, hvad de skal, der var jeg bare bevidst om, at jeg vidste, hvad jeg ikke skulle. I stedet for, at man ikke behøvede, altså behøver ikke blive bange over det. Jeg vidste, at jeg ikke skulle være slagter, jeg vidste, at jeg ikke skulle være kirurg, jeg skulle ikke være alt det der. Og jeg skulle heller ikke det over, gymnasiet var heller ikke mig. Så i stedet for at gå i panik over det, så må man bare skabe sin egen vej. Så tænkte jeg, altså så har jeg jo skrevet digte i mange år, og tænkte, det vil jeg gerne leve af. Så sagde alle, det kan man ikke leve af. Så tænkte jeg, det er da fantastisk. Hvis alle de andre ikke har tænkt sig at gøre det, så går jeg der på at gøre det. Og så må man jo bare gå sin egen vej, stamme sin egen sti, og så kæmpe sig derud af. Altså, hvis andre ikke tør eller tænker sig at gøre det, jamen det holder ikke mig fra at gøre det i hvert fald. Og du også, Gilbert, det er også, jeg hørte engang en musiker sige, at han vil aldrig anbefale nogen at blive musiker, men hvis man ikke kunne lade være, så skulle man blive. Ja, klart. Altså, det skal sgu ikke være, fordi at man, jeg regner ikke med at blive den næste Lady Gaga. Det har jeg ingen... jeg ved, at Høgsbro, han presser mig til det hele tiden. Ja, kom nu, kom nu. Det. Jeg vil i hvert fald gerne se ham i den der kødkjole. Ja, præcis. Men, det er måske det eneste, jeg vil gøre. Ja. Men motivationen kommer indenfra. Det er fordi, at det er for vigtigt til, at jeg kan lade være. Jeg er nødt til at gøre det her. Jeg har noget på hjerte. Det her, det skal frem. Det er ikke for min egen skyld. Det er fordi, at musikken er vigtig. Kunsten er vigtig. Så snart du begynder at tænke over, er der penge i det? Kan jeg leve af det? Er der nogen, der vil høre det? Hvem er min modtager? Så ryger kunsten, så ryger værket. Du bliver nødt til at føle dit hjerte og tro på det. Der er ikke, altså god kunst er ikke demokratisk. Det er derfor, at der ikke kommer sådan noget særligt godt ud af X-Factor for eksempel. Vi skal ikke stemme om det. Det er ikke en konkurrence. Man er nødt til at skabe noget, hvor man bruger sit hjerte, tror på det og leverer det. Så kan det være, at i din tidsalder kan det godt være, at de ikke forstår det. Nogle af de største kunstnere, de er noget at krasse af, inden der er nogen, der forstår det. Det er jo selvfølgelig lidt trist. Men det gør jo ikke deres værker det mere interessant, eller det er mindre interessant. Ja. Det, der er interessant, er, at de gjorde det, de synes, de skulle. Og så leverede de det. Og det er det interessante og det vigtigste. Tak til Beatpoet
Claus Høgsbro og pianist Oscar Gilbert, som du har været i selskab med den sidste times tid. Nøgne som nyfødte er udsendt på Eslibris og kan købes i butikkerne. I kan følge med i de to herres liv og færden på deres respektive hjemmesider claushoxbro.dk, altså Claus med C, og Hoxbro, HOXBROE.dk, og oscargilbert.dk. Tak til tekniker Lars Bang. Tak for nu, og på genhør.